Det har været en sjov første uge. Det har været en sjovere første uge end de to forrige gange, fordi stemningen er på vores side. Folk er glade. Vores egne tillidsfolk er begejstrede over, at de endelig kan få lov til at slås for at få en anden regering. Så jo, det har været en god uge, men det har jo også været en uge med den der intense arbejdsindsats, som det kræver. Man bliver sørme, der er træt af det glade møde med en masse mennesker hele dagen igennem, og debatmøder osv. Jeg oplever jo i den her valgkamp meget mere entydig positiv stemning omkring projektet, vi vil have en ny regering, end jeg har oplevet både 2005 og 2007. Folk er simpelthen trætte af Dansk Folkepartis alt for store indflydelse. De er trætte af de hoveder, der sidder i regeringen nu. De vil have en anden regering og en anden politik. Det er i hvert fald de steder, hvor jeg er gået og banket fra dør til dør. De tårer og gader, jeg har været ude på at snakke med folk her den første uge. Et helt overvældende, entydigt budskab. Man kommer op i et helt andet tempo, når der er udskrevet valg. Nu har jeg jo prøvet det her min 11. folketingsvalgkamp som kandidat. Og det er det samme hver gang. Altså, man koncentrerer sig 100% om det at komme ud og snakke med folk, fremføre sine argumenter, prøve at vinde den her kamp. Og det går jo selvfølgelig ud over alle de sædvanlige daglige gøremål, og familien får nok heller ikke den opmærksomhed, den plejer at få. Det er en lang kraftanstrengelse, en lang koncentration. Nu vil vi vinde.